Jeg er Business Area Director i København og startede for 15 måneder siden, fordi vi har et vækstpotentiale i Danmark, og jeg synes, det kunne være spændende at være med til at udvikle IFS i Danmark. Og så synes jeg, det er en spændende virksomhed. Det er en skandinavisk kultur, lavt hierarki, meget entusiasme, ikke så mange regler, mulighed for at udfolde sig. Jeg kom fra en amerikansk kultur, som havde en lidt anden måde at arbejde på. Det, vi synes er vigtigt i lederskabet i IFS, det er i virkeligheden udtrykt lidt i vores vision, nemlig Inspire to Improvement and Growth. Det gælder ikke kun over for vores kunder, det gælder også over for vores medarbejdere. At vi som ledere skal være inspirerende og være med til at udvikle vores medarbejdere. Det gør vi i vores performance management system, hvor vi sætter mål for den enkelte medarbejder, og at vi følger op på målene, vi delegerer ansvaret, og så skaber rammerne for, at den enkelte kan få succes inden for de rammer. Det, der er vigtigt for mig og min måde at arbejde på som leder, det er at være i dialog med medarbejderne. Det er at være med til at sætte ambitiøse mål og udfordre på, hvordan vi kan nå dem. Med fokus på at forbedre vores forretning for os selv, men også for vores kunder. Og for at udvikle den enkelte medarbejder, så vi sammen bliver bedre. Det absolut bedste ved at arbejde hos IFS, det er medarbejderne. Der er et enormt drive, enorm entusiasme og engagement hos alle. Og alle kæmper for firmaet og for, at vi når vores mål.